As the smoke messing you learned, me and my arm in twine. Some ya hell seized ya blue food. For new at the end of the you again. Jesus barnet fra Bethlehem blev betragtet som psykopat. Det er i dag hans fødselsdag, ja, for nu er det endelig jul, jul igen. Ja, nu er det dage med sange og dage med fred og tid til kærlighed. Og julelys fra sidste år, ja, ja nu er det endelig jul, jul igen. Ja, nu er det beder til Gud i smuk enfoldighed. Imens jeg beder, træd ud, ja, for nu blev det endelig jul, jul igen. Ja, nu er det jul endnu. Glædelig jul alle sammen, og rigtig